Det gamle biografudstyr her er nok et museum værdigt. Men det er blevet en del af nutiden i Sønder Felding. For dette sted lever som en velbevaret kuriositet fra dengang mange små landsbyer havde deres egen lille biograf. Sønder Felding Bio blev bygget af murermester Emil Christiansen i 1954. Hans søn Eivind var filmoperatør, og resten af familien hjalp til med rengøring og billetsalg med mere. Værsgo. Tak. I 1967 overtog sønnen Eivind stedet og fordoblede antallet af siddepladser til 150 stole. Han omdøbte også biografen til Dagmar Bio. Hans kone hed nemlig Dagmar. Biografen var en kulturel oase i byen. Men de moderne tider med hjemmevideo trængte sig på, og Dagmar Bio blev tvunget til at lukke i 1986. Som en nostalgisk tidslomme har den gamle biograf helt usædvanligt fået lov til at stå uberørt i 24 år, frem til 2010, hvor lokalerne nænsomt er blevet støvet af og genåbnet. Den gamle velholdte biografsal drives af en lokal forening og er i dag ramme for filmforevisninger og kulturelle arrangementer.